Så er det ved at være tid til at gøre status på ugen, der er gået, og hvordan det er gået med mit projekt. Og det er blevet aften her, og fuglene er lige blevet puttet. Det har været en lang dag, så jeg er også ved at være godt træt. Men det er torsdag, og derfor så skal jeg gøre op, hvordan den her uge den er gået. Ja, men vi kan starte med det gode. Lad os gøre det. Det gode er, at det er gået rigtig godt med Artus træning. For jer, der så det sidste afsnit, så er vi kommet rigtig godt i gang med selen og kommet ud og gå tur. Og også med transportbordet. Og så i dag, så gik jeg et skridt videre. Som I kan se, jeg lige vil vise jer nu her. Så sidder vi lige i bilen og øver lidt. Og jeg undskylder, jeg ligner, der er et eller andet, der er løgn, men Arthur har rodet godt rundt i mit hår, og det er så koldt udenfor. Det sneer sådan lidt. Så vi er lige gået ind i bilen, og øver vi lige det. Så i dag er det bare lige det første gang, han er med herinde, så det er bare lige at sidde her og få lidt godbidder. Ja, men... Så vi skal ind igen lige om lidt. Og så har vi også øvet lidt træning på stander herude i dag. Jeg ved ikke, om man kan se, den står derovre. Så det var også rigtig fint. Så det går godt med Arthurs træning i hvert fald. Så langt, så godt. Ja, det er nydeligt. Ja, som vi kan se, så går det stadig også fint med transportbord. Der hygger Arthur sig med. Så ja, så Arthurs træning går godt. Ja, vi er på rette spor, og skal nok, det ser ud til, at vi nok skal nå det hele. Så det er jo dejligt. Den del er godt. Ja, så det går rigtig godt, og vi får trænet lidt i at flyve, lave tilbagekald fra stander ude forskellige steder. Han var lidt tilbagetrukket med, at jeg ville, eller han ville ikke så godt flyve over til stander, han vil gerne flyve til mig, men det er også fordi, at han egentlig lidt har lært ikke at skulle flyve i den her sel, og det er heller ikke det, den er meningen til, så det er egentlig rigtig godt, han ikke har lyst til det. Men det er simpelthen for, at jeg lige kan øve lidt, det er meget korte indkald, det er ikke store flyveture eller noget, det er bare lige at flyve fra stander og til mig. Ja, så den del er gået rigtig godt. Så er der den anden del, jeg skulle pakke ud. Og pakke ned. Og jeg har snydt lidt. Jeg ved ikke, om det er snydt. Det er stadigvæk inden for tid. Så i dag, der fik jeg pakket min julepynt ned. Okay. Nu er det altså tid. Nu skal det julepynt ned. Nu dur det ikke længere. Kenobi hjælper mig, det hun lovede. Så nu gør vi det. Nu pakker vi det ned. Sådan. Gør vi det. Så fik jeg samlet julepynten sammen. Det er ikke fordi, der er meget, men det har åbenbart alligevel taget mig lang tid at skulle tage mig sammen til. Men her er det. Det er lidt, jeg nu har. Så farvel julepynt. Vi ses igen næste år. Nu skal det pakkes ned og væk. Og det har taget noget tid, og det kan godt undre mig, når man nu lige så, hvor lidt der i grunden var. Men det var det igen det der med at få taget sig sammen til det, og få det gjort. Men når det kommer til mine andre kasser, og der er ikke noget nogen vejen. Men jeg har vist ikke nogen planer den her weekend, så der er planen altså, at nu
går jeg i gang. Og jeg har lagt en plan for at starte med alle mine sko og få sorteret dem. Hvad for nogle jeg vil beholde, hvad for nogle der skal på loftet, hvad for nogle der skal til genbrug eller måske helt skal smides ud. Og så har jeg en masse ting, der står ude i gangen, som også lige skal sorteres, hvad der skal ud og hvad der skal på loftet. Jeg tror egentlig ikke, der er så meget af det, der egentlig skal ind. Det er ting, jeg har haft opbevaret ved mine forældre, så jeg aner ikke engang, hvad det er. Det er bare en masse rod. Og det tror jeg, vil tage lidt op på mandag, i det afsnit, der kommer der, omkring det her med, hvorfor det er så svært for mig at sortere i mine ting og smide ud osv. Så videre. Så det passer meget godt, så har jeg weekenden til at skal gøre det her. Og så vil der komme et afsnit om det på mandag. Men jeg skal have udfyldt den her plan, jeg har. Den er jo sat, som jeg viste jer, den er sat, så der er en bedømmelse for hver uge. Så nu skal vi have bedømt den her uge. Ja, så det vil jeg lige gøre. Og her har vi så planen. Og vi kan se, at vi startede den 17. januar, og den går til i dag den 24. januar, altså den her uge. Og så er der den blå her, som svarer til den blå kasse heroppe. Hvis ellers den gad at filme det ordentligt. Men den blå kasse, det var at filme og redigere, det var minimum 2 gange om ugen. Og det har jeg faktisk fået gjort, når jeg lige får ordnet den her film. Så jeg tror, jeg tager fra 1 til 5. Så der skriver jeg, ja, måske skal jeg skrive 4, fordi jeg lige holdt det lidt kort. Så er der pakke ud og sortere. Og det er gået rigtig skidt den her uge. Der har været rigtig meget fokus på træning herovre. Og derfor så er der blevet slækket af på det her. Plus jeg har haft en masse ting, jeg skulle ud over de ting, så der har bare ikke været tid. Så desværre så får den en etter, fordi jeg trods alt fik jeg fik pakket min juleting ned. Så godt så langt. Eller så langt så godt. Seletræning med Arto. Det er gået rigtig godt. Og vi er nået derhen, hvor jeg gerne vil nå hen. Så den synes jeg faktisk, jeg vil give en 5'er. Fordi jeg tror ikke, jeg kunne have gjort meget mere den her uge. Og transporttræningen, den synes jeg også går rigtig fint. Jeg kunne måske have været lidt mere fokuseret på den, og gået lidt mere systematisk til værk. Og det tror jeg vil gøre næste uge, og sætte noget klik- og takketræning ind på, så han også helt forstår, hvad han skal med det her bur, og ikke bare hygge leje i det, men også gå ind på kommando osv. Men min mål for den her uge, synes jeg egentlig, er rimelig godt gået. Så den får en 4. Så det er faktisk gået, hvis man kigger på det her, og 5 er det højeste, så er det jo faktisk gået fint. Det er så også gået ud over nogle af mine ugentlige ting. Jeg har fået vasket tøj, jeg har fået vasket op. Fuglene har jeg også fået gjort ved, og fået trænet med dem er også gået. Badet er også gået. Så kom vi til min gåtur, og den har desværre måtte lide lidt under det her, for at kunne nå det hele. Så jeg tror kun, jeg har fået gået 3 ture den her uge, i stedet for de 5, som var mit minimum. Men ja, men bedømmelsen, når man kigger her på, fordi inde i mit hoved så det egentlig rigtig, rigtig skidt ud, fordi jeg ikke har nået den her del. Men egentlig, hvis man laver et gennemsnit ud af ugen, og det er det gode ved at kigge på det her, det er, at så ser det faktisk slet ikke så slemt ud. Ja, så helt tosset har den her uge alligevel ikke været. Og næste uge vil der komme mere fokus på det her med, at jeg skal ud og køre med Arto. Og flyvetræningen udefor, eller indkaldstræningen for stander udefor. Og helt klart mere fokus på udpakning. Nu håber jeg virkelig, nu får jeg startet med noget af det, jeg synes er det værste. Og nu har jeg bundet mig til det, fordi der skal laves et afsnit på det på mandag. Og nu har jeg sagt det til jer, så nu skal det gøres. Så det, sådan er det. Så alt i alt egentlig en god uge, hvis man ser på, at jeg har haft rigtig meget ved siden af. Jeg skulle lave jer ude min søster her i weekenden. Der har været noget netværksgruppe, jeg har været i her i løbet af ugen. Og alle de normale gøremål. Så jeg synes egentlig,
Jeg synes egentlig, det er gået ret godt, og så hvis jeg skal bedømme mig 1-5, så vil jeg sige 3,5. Så det er jo egentlig okay, selvom da jeg startede med det her i dag, at jeg bare tænkte, åh, det er pinligt det her, jeg har ikke fået lavet noget som helst, og jeg nåede lige at få julepynten. Men ja, så tusind tak for, at I så med. Det var det, jeg lige havde fra i dag. En lille opdatering herfra. Så have det rigtig godt. Følg med på mandag. Hej.